blev det dag nummer 13, og solskinsvejret det har egentlig forsvundet. Så der var en smule drysregn, og vi endte også med at skulle køre i en masse regnvejr. Faktisk noget af det værste regnvejr på turen, i hvert fald efter min mening. Og ja, det får I lov til at se nu her. Turen gik videre til Holland, hvor vi skulle besøge min fars leverandør. Så var vi ankommet til Holland, og vi holdt ind ved den første tankstation efter grænsen. Og der kunne jeg lige få krydset en anden ting af på min bucket list. Jeg skulle selvfølgelig også have hollandske vafler i Holland. Så det fik jeg lige ind på en tankstation, så kunne jeg da det mindste krydse det af listen. I Holland skulle vi ned og besøge min fars leverandør til hans webshop. Vi var inde og se hans virksomhed, og derefter blev vi inviteret med ud at spise, hvor vi efterfølgende tog hjem til ham og så hans lækre biler. Vi kan ikke lægge skjul på, i vores familie er vi meget bilinteresseret. Og med ude også at prøve at køre en af hans andre biler. Det var en stor sensation for os alle tre. It's not bad. So cool. The seats are very comfortable. Ja, men den er fin, hva'? Det er rimelig skade, Rasmus. You can start, Andy. You can start. Ja. Husk at holde hånden over bremse. Say what I have to do. I have not the phone with me, but so I make a picture for your father. Have your phone? Der var slet ingen tvivl om, at min far her var en glad lille julegris. Men efter at have været der et par timer, så gik turen videre. Vi skulle lige finde ud af, hvor vi skulle tage til i forhold til overnatning. Planen var lidt, at vi skulle nå op til den hollandske grænse, hvor vi stadig fandt et overnatningssted i Holland, hvor at næste dag vil turen så gå videre længere nordpå, hjemad mod Danmark igen.
Så var vi ankommet til vores sidste overnatningssted i Holland. Overnatningsstedet er en lejrskole, der om sommeren bliver lavet om til overnatningsmuligheder. Og det var ganske fint i forhold til, hvad kunder lige havde behov for. Der var en bar. vi kunne få pizzaer, men vi er ret sikre på, at det var frysepizza, vi fik serveret. Og der var egentlig ganske udmærket morgenmad. Så det var et fint sted lige at have mulighed for overnat og et lille spil, Uno. Hold kæft, mand. Det er stor bottevilla. Her er der. Jeg tror flere, end du gjorde. Jeg kan ikke passe. Nå ja, så kan du... Yes, ja, sådan ja. Ja. Så blev det dag 14, den sidste dag på turen. Og turen gik hjem. Turen gik igennem Tyskland og så ind til Danmark. Og det var en lang tur med en masse regnvejr, som I får lov til at se mere af nu her. Så var vi endelig ankommet tilbage til den danske grænse efter mange kilometers kørsel igennem regnvejr. Det var virkelig en fed følelse.
Så var vi endelig kommet hjem igen. Efter så mange kilometer og 14 dages kørsel med en masse oplevelser, var vi endelig tilbage, hvor vi startede. Sikke en oplevelse, vi har haft os. Og det er noget, vi vil kunne huske resten af vores liv. Vi ser allerede frem til den næste tur næste år. Tak fordi I gad at se med. Vi ses.